Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, igen skal jeg lave en taste test. Og det er på det sidste søg, som jeg har fået af Brian. Så ja, det skal vi taste test i dag. Så ja, jeg ved godt, der er kommet mange taste tests ud her for det seneste. Men også fordi, ja, det er andet end at jave, og det er også hyggeligt at jave. Så jeg vil finde en meget sikker, men jeg skal spise efter, men ja, det går. Men i dag har han, eller ja, han har også bestemt Candy Frost til mig. Vi skal have test. Men der er jo kun de her to, og det kommer til at tage hurtigt og smage på. Så det er på en kort video. Men så kan jeg også give, fortælle jer en lille historie om Candy Frost. Fordi jeg er faktisk ikke sådan voldsom glad for Candy Frost. Jeg er ikke typen, der spiser det. Og det kunne du selvfølgelig ikke vide, Brian, at du ikke, jeg ikke sådan var voldsom glad for det. Men jeg har ikke været glad for det, siden at der var en gang, jeg kan ikke huske, hvor det var henne, men jeg tror, det var sammen med min far, måske i 20'erne eller sådan noget. Jeg har fundet sig et sted, man kunne købe sådan Candy Frost. Så det var ikke de store på pind. Jeg tror, det var sådan en lignende en, måske sådan en bødt her, måske bare mindre. Så smagte jeg det for første gang, fordi jeg syntes, det var spændende, og jeg var også sådan ung, sådan en lignende, og jeg ja, synes, det var spændende, og jeg ville smage det. Så smagte jeg det, og jeg kan bare huske, at jeg var ikke voldsomt vild med det. Jeg synes bare, det smagte af vat, der var sukker på. Altså, ligesom at spise vat med sukker. Så ja, siden er jeg ikke sådan rigtig sådan spist, det var det, jeg synes, det var halvkedeligt. Og så synes jeg noget, der var bedre. Og fordi konsistensen er så mærkelig, så bare sådan vat-agtigt. Så ja, jeg er ikke rigtig sådan købt det siden og spist det siden. Men nu er det selvfølgelig mange år siden, så måske kan jeg det her. Og det her det er også med smag. Det kan jeg ikke huske, hvordan det var med den dengang. Jeg kan bare huske, det var mærkeligt. Så ja. Men der er de her to. Den ene, den bog her, smager af bobbær. Og den lyserøde smager af jordbær. Så måske jeg henter her, de smager af noget, og de er nogen jord. Altså nu er det selvfølgelig også de her bøtter, som jeg skal have spist. Og hvis jeg ikke kan give dem, så får jeg et problem, fordi min mor er nok, han er ikke så glad for Candy Frost, og mine søster er ikke hjemme i PT. Og det er en lang historie, den får I ikke at vide den historie, hvorfor. Jeg skal prøve at sende og spise det, men jeg krydser helt fingre, for jeg kan give det. Og jeg har også en lille fornemmelse af, at jeg måske godt kan. Ellers så kan jeg se på datoen, det kan holde sig helt til september, så det skal nok nås. Men jeg skal prøve at åbne. Jeg tror også, jeg glemmer bøtterne bagefter. Jeg er typen, der går kigge gennem bøtter og sådan noget. Hovsa. Altså, jeg har snart gemt så mange bøtter og kasser, at jeg ikke har pas til det her, men jeg plejer at gemme det bare for at tænke. Så har jeg noget opbevarelse og sådan noget. Og man skal også lidt nemmere at styre på, når jeg får det hjemmefra, så kan jeg sortere det. Nå, men ikke snakke om bøtter endnu. Nu prøver vi det at åbne den her med candy. Okay, der var. Dufter bare sukker. Er det samme mærke, som der også gjorde popcorn? Med jordes popcorn. Sort. Puffy candy for os, står der. Mange kalorier er der i. 400 kalorier. Det er også ret meget, faktisk. Men i en helt bitter af 400, men og den dufter lidt mere jordbær, den her. Hvad han gør, så skal jeg så bare tage en af hvad. Ender får jeg klistrede fingre. Okay, det er allerede mærkeligt at røre ved. Det føles bare som vat. Se, nu har jeg den her. Og jeg vælger den, som jeg peger, og siger, hvad jeg synes om det, okay? Ikke her? Okay, det smager så sødt, som det peger, og så den der vat-konsistens, altså. Men jeg tror sagtens, at jeg kan spise det, fordi det smager faktisk lidt tyggegummi-agtigt eftersmagen. Men jeg tror bare, at det kaster den med, at det føles som om, man spiser vat. Finder det lidt mindre i munden, det er jeg faktisk nok lidt mindre i munden, og så kommer tyggegummi-smagen. Men i det med 5 sekunder, der kommer ind i munden, så det føles som vat, og så smelter det, og så smager det faktisk godt nok. Men er faktisk, den har faktisk en sød tyggegummi-smag. Det kunne jeg meget godt lide, faktisk. Og den lyserøde her. Okay, der var den her meget sødere, altså var det fordi jeg fik i et. Synes den bog var meget sødere.
Den bor helt klart bedst. Den bor også en tyggegummi smag, hvor den lyserød, den smitter bare hurtigt på tungen, og så er der lidt sød, og så forsvinder det igen. Hvor den her, den er meget sød i længere tid, og har tyggegummi smag. Så jeg faktisk giver den bog sådan 8, tror jeg, og den her sådan 6-agtig. Fordi den bog, den bog tror jeg sagtens, jeg kan kunne spise. Det tror jeg vist også, jeg vil kunne en lyserød, så. Og ja, du skal ikke være helt sådan kedet over, at det giver mig. Fordi jeg kan sagtens sige det. Det er bare godt til dansen, jeg finder lidt mærkeligt, fordi man har følelsen af, at man spiser vat. Men ellers så er det faktisk meget fint, så jeg kan, det er noget, jeg kan godt spise det. Så ja, jeg skal nok få det spist. Og så jeg kan sagtens sætte det ved siden af mig, og så bare tage en håndfuld, uden at jeg ikke mærke til noget. Jeg måske ikke mærke til også dansen. Garanteret. Men ja. Andy Ant, det var godt, og jeg kunne give det. Hvad synes I om Candy Fuzz derude? Kan I give det? Er det noget, I har købt hver gang, I for eksempel er i 20'erne eller sådan noget? Eller er I som mig, hvor I synes, I er et mærkeligt med godt til dansen, og med, at det bare ligesom vat og sådan noget? Jeg har aldrig sådan købt, eller både paid over, eller har paid om at få en Candy Fuzz, fordi... Altså, man får også sådan en kæmpe en. Regner man med, at man kan spise sådan en kæmpe en? Altså... Det vil jeg ender om, hvis vi nu kan i en sikbutik købe sådan en lille bøt her. Måske mindre end dem her endda. Og så spise det i stedet for at få en kæmpe en på en pind. Fordi det får man da aldrig spist. Selvom det er selvfølgelig er hurtigt at spise, og det er jo bare er... det fylder mindre, om vi finder... Ja, det ser større ud, fordi det er sådan er buffy. Og så når er det faktisk, fylder det faktisk mindre, end hvad det ser ud til. Men ja, det var candy først. Nu går vi sådan der, som man kan se mig. Der. Så hvis I går i den her taste-test, så må I smide videoen et like. Der kommer måske... Ej, jeg ved ikke, om det bor en taste-test, men... Der kommer i hvert fald en tennis... Jeg ved ikke, hvornår. Jeg skal lige tage mig sammen til det. Med de der bean boozes, hvor der smager mange ting. Og så begynder jeg også at købe nogle sure bønser. Det kunne jeg også bruge til en tennis, for eksempel, hvis jeg nu skulle dyste med mig selv. Og så hver gang jeg fejlede, så skulle jeg spise sådan en. Det kunne være meget sjovt at prøve også. Bare lige finde på, at for en konkurrence og dyst, det skulle være. Jo, komme nogle idéer, der måske. Så ja, det kan jeg glæde jer til. Det kommer op i hvert fald på et tidspunkt. Jeg skal lige finde ud af, hvornår, og lige finde ud af, hvordan. Jeg fandt med de der sure nogen. Med beanboosen, der skal jeg bare tage mig sammen, fordi det er med, at jeg skal spise et noget, der måske er kamt. Og mange smagene er ret kamt. Og det kunne også finde også være sjovt, at jeg kunne jove den sammen med en. Jeg har bare ikke kunne finde nogen og jove den sammen med. Og der også sende jer sammen med nogen, som gider jer YouTube og blive optaget, så måske lige før så omgang filmer jer den selv, og så måske i sommerferien af Nundsten, hvor jeg måske så min kusine kunne spørge, om hun vil være med, og så kunne I jo den samme, det kunne være meget sjovt. Det er nok det eneste tidspunkt, vi sådan får tid til at optage det sammen. Men ja, nu tror jeg, jeg har snakket rimeligt og går den her video sådan rimelig nok young eller fin jængde af jeg bare snakke. Så ja, jeg håber også på, at vi går ned og abonnerer til min kanal, støtter mig og gør mig rigtig glad, og du gør sådan, at man kan finde videoer. Og du kan se en som en af de første, hvis den går op i det. Hvis den går op i det, spændende. Og så er det gratis at abonnere, og man kan altid fortryde, hvis man ikke finder med at give ind, og så videre. Ellers så ses vi på onsdag. Fortsæt god dag, og håber på, at I har haft en god dag. Og håber på, at I har haft en god weekend derude. Og ellers så ses vi i en ny video, som sagt. Fortsæt god dag. Jeg ønsker høj jer magt mig for jeres støtte og kærlighed, andre jeres søde kommentarer, likes og videre. Dem er jeg virkelig taknemmelig for alle sammen. Og jeg jæser alle sammen og svarer på, hvad for dem jeg synes er vigtigt at svare på. Og ja, så tusind tak for det. Ellers så ses vi i en ny video, som sagt. Hej hej, god dag. Jeg ønsker jer, vi ses. Hej hej.